Der er lidt stive over dig. Stil mig det. Nej, det er ikke. Jeg var lige ved at finde det perfekt. Stil mig det. Jeg kan ikke tage det der objekt her. Hvad er det på lukker, man? Så får jeg lige en gang stemme, det tager op. Det var altså, jeg har den nede i. Jeg tror ikke, de er så vilde med jer, tror jeg. Altså. Ej! Er det brækker? Nej, det brækker! Nej, man skal godt ned og kop der, for helvede! Kom! Altså, det er fuldigere, det der, ja. Du skal bare tage mere brækker op. Hvad er det, jeg skal gøre, man? Kom ned den her, for helvede! Hvad med Team Lorteskade, altså? Jeg er bare vildt, man. Bare tag ly. Prøv at se derovre. Det er klamt. Det er rocker klamt. Det er tyre klamt. Tyre klamt. Hvad? Nej, det gør jeg lige sådan efter det her. Så tag posen, man ikke. Jeg rørte med det! Ej, du skal ikke så kigge i det nu.